Det er Sikker Gamers, eller du selv for. Og jeg sidder og snakker som Mathias. Mathias Gamer! Ja, så kan du ikke YouTube. Men hallo, anmod mig nu! Undskyld, jeg ikke har lavet nogle videoer. Nå ja, men altså, man, altså, selvfølgelig kan jeg ikke Mathias for Mathias sige hele tiden. Jeg kalder bare en af på navn. Ja! Sipper? Hvad? Jeg knækker mine fingre. Ja, hvad så? Kunne jeg så ikke? Fuck! Pis. Miste hovedet. Og undskyld, hvis jeg nogle gange kommer til at synge lidt, sådan har jeg bare en bane. Hvad spiller du? Jeg har, altså, jeg spiller der Pokémon-træning, og jeg er lige kommet til at dræbe min søn ind i Pokémon. Ja, skal jeg lære det? Jeg får bare ind i den der Pokémon-folk, eller for at få den op, så kommer jeg til at mase mig. Hvor laver du ikke også video med hemmelighed? Eller brændkort? Væk med dig, men du spærrer, så jeg ikke kan komme forbi uden at dø. Spil igennem det! Jeg har en god bane, jeg vil prøve. Det er en rope swing bane. Jeg vil rigtig spille den der, hvis X Wackball Circus X, men det kunne jeg bare ikke. Jeg prøver at søge efter, men jeg kunne bare ikke. Og undskyld, hvis min lyd er lidt lav. Så hvor den er altså ikke lav. Nej, sikkert for YouTuberne. Det kan jeg også. Nå ja, jeg har faktisk også en snudfod. Så jeg ses. Alligevel. Nej! Sipper, jeg skal downloade det der, der spiller med det der, hvor han laver det der show. Alt det der show. Fuck. I Amnesia. Og jeg der vil måske også komme en video med Amnesia, måske kommer ja. også. Ja, hvis jeg kan hjælpe hende. Ja, hende, tak. Nej, han, undskyld. Ja, hvis jeg kan hjælpe hende. Ja, okay. Det var fordi, jeg var til, at jeg laver video med min kæreste. Ja, er du? Ja. Og til Ronny kan være i skole mange gange. Okay. Så det var fordi, jeg spillede med hende i går. Hun er for Skype. Nej, du skal prøve at se efter en, der hedder Sophie. Altså, U1. Bare Sophie på vej fra det. Det er en eller anden ting. Det er det der billede af Sophie. Woohoo! Det er der måde. You're ridiculous. Det går ikke. Det er hovedet. Jeg må få shot! Fucker! Det går mange. Ej, men til skal se der. Jeg kører. Jeg spyt ned. Det er lidt sjovt. Nej! Jeg ender tilbage. Du er det. Jeg har den igen. Det ender med at bruge hele turen og hvis det ender med at bruge hele turen for den her bane også. Kom nu! Fuck! For satan der, mand! Og så kommer jeg selvfølgelig op. Stopper og spiller pik. Og skal den komme ud af hovedet på mig, Tænd, mand! Man, hvis vi kommer nok også til at spille sammen med hans channel. Men det er tyrker, fordi vores Totalgamers.dk. Dårlig brud! Vores Totalgamers.dk blev hacket. Ja, den skal I ikke se mere. En vis person
Just don't whisper, jeg tusker! Hvorfor vil jeg gøre det den sidste gang? Jeg er tilbage. Ja. Okay. Jeg har brugt den sidste e-mail! Du klarer ikke bare på den her måde, men så er vi færdige med det, ikke? Ja! Jeg slår skid! Hvor bare kunne klare det her? 80 sekunder. Så der. Nå, Mathias, skal jeg først spørge bare, om vi to godt kan lege, ikke? Ja. Shit! Man kom! Ja. Jeg walker for sygt! Det skal prøve at se noget, når jeg uploader episoden. Det ser så fucked up, er du syg? Det ser så fucked up ud. Det var rock. Bare det var sådan a bitch denied. Fuck up! Og ja, jeg må spille så. Mine forældre kunne ikke se det. Du ved godt, de skal se det. Skal de? Ens forældre skal se det. Og faren har så. Tror jeg, altså, du kender godt min far. Ja, altså, men så længe du ikke kommer til skade, så er det da fint. Men nogle ting. Han er selvsyg. Også fordi at du kender også nogle gange det der, hvor han lige har lavet noget og sådan noget. Så kommer det der, aha, og han bliver på en mulige og alt muligt. Mega sjovt. Det gør mor og sådan noget. Jeg må smøre det. Sådan. Ja. Så det er bare sådan lidt slap af. Nej! Nej! Grib fat i armen! Yes! Det er mega heldigt. Hans hoved, det bokker i ræber, sådan så jeg ikke falder ned og dør. Så er vi stille. Lige stille. Jeg ser bare min myg, der holder på at fungere. Ej, stop med det der, mand. Jeg ved jo ligesom ikke, om min mic den er holdt op med at fungere. Ja, det er det. Shit! Altså, jeg kunne ikke få alligevel. Ved I hvad, den her bane er bare fucked up af syge. Og det er bare med til at få det sjovt. Se hvor nu er snart ved at downloade Du skal altså ikke gøre det, hvor du er helt stille, fordi så tror jeg, min mic er holdt op med at fungere. Der kom munden! 2 sekunder, jeg skal lige ud og låse op. I lost my shit! I lost my shit. It's fucking stitches of soda. Så fucked up der. Oh, you fucked up syg. Din røv. I believe I can touch the sky. Oh, woohoo! Touch your mona. Du får en boner. Du får bare en stor boner, når jeg ser dig. Du får en stor boner. Det er bare en sang. I'm sorry about that. Oh, have this shit on the thing. Hvis jeg allerede har set mine andre videoer, så var den der etteren. Det var bare, hvor man kunne sige, yes, I'm sorry. Grund af det, at hvis det du siger om Mathias kan. Hold kæft, jeg er her, fandme! De fede bøsser, der er ikke nogen venner. Og Mathias er bare kun i underbukser. Yeah! Det var bare det, jeg sagde for sjov. Jeg vidste godt, det var. Det passer faktisk, jeg er i underbukser. Nå, undskyld, hvis jeg lige fik set på noget face der. Og nu kan I lige se, det er Shetty. Shetty, så er med, og så er det good, så er det pretty green, og så er det super. Og den her den er sådan lidt sådan pretty green, undskyld. Jeg tager ikke undskyld for det, men det er ikke den green, men jeg synes det der. Så skal du...
YouTuber! Jeg er for sej. Jeg er gud. Hvis du får sej, så er jeg kunder. Løb i luften, mand! Jeg går op i luften! Ja, men jeg tror, jeg tager den sidste chance nu. Så, sidste chance. Og så tror jeg stopper. Hvad? Tager det aller sidste position, og nu mener jeg altså aller sidste position. Skal bare! Jeg er den mulighed for dig. Jeg fik den! Yeah! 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 Hej, vi ses, YouTuber. Det er lige for mig selv. Slipper, du skal sige noget til sidst. Hvad med bitch? Eller ses?